på Næstved Gymnasium, så er der rigtig mange muligheder. Det er ikke bare skole, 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 hvor du sidder på bænken hele tiden. Der er næsten alle de studieretninger, som man sådan kunne ønske sig. Vi kommer ud og på ture, og der sker en hel masse godt her. En virkelig fed skole. Der er fede fester, der er søde piger, der er god undervisning. Jeg synes, det er et ekstremt spændende og sådan kulturelt sted. Jeg har fået venskaber for livet her på Næstved Gymnasium. NGH her med alle gå.